Du bliver her, når du har kontrolgift, så skal du have. Sæt dig der, du kommer på syn. Du bliver her. Det er vold mod tjenestemand. Du bliver her, sæt dig. Hvordan er det vold mod tjenestemand? Du skal bare ud af toget. Jeg skulle forbi for helvede, jeg skal hjem. Sæt dig ned. Nej, jeg skal ned. Ja, så må politiet komme. Ja, så bliver du her. En ting nu. Gå ud forbi hende. Så tipper jeg over der. En ting der er sikkert. Det er dig, der skubber mig. Du skubber mig ud af toget. Jeg skubber dig ikke. Nu må jeg godt holde fast i dig. En ting, der er meget sikkert. Du her. Gå der, det gør ikke. Nej. Du her. Nej, hold nu op. Det der er ikke ude. Det her. Det der kan jeg vide dig for. Ja, det gør det bare. Politiet kommer. Slet på rundt. Nej, det gør jeg ikke. Lige nu skal du blive slet. Nej, det gør jeg ikke. Så det går jeg bare. Nej. Det gør jeg ikke. Jeg siger, hvad er det, du laver? Nu spørger jeg dig helt ærligt, hvad du laver. Det er politi. Det er fedt. Ja, jeg skal videre. Ja, du bliver her. Politiet kommer. Nej, ved du hvad, nu stopper en kraft ud det der. Nu stopper en kraft ud det der. Det ene ting, der er, at du ikke... Så ring 112. Det gør jeg lige nu. Hør nu efter. Du bliver her. Hør efter. Nej, Du må ikke holde fast i mig. Nu må jeg godt. Nej, du må ikke holde fast. Du må ikke holde fast i mig. Du må ikke holde fast i mig. Det må jeg godt gøre. Nu skal jeg holde, politiet kommer. Hvad er det, om jeg var glad for et togfører på DSB? Jeg står på hen ud på tognummer. To med en mand, der skal ud af toget. Jeg slår ham ikke ud af banen. Ja, jeg har ude i politiet. Nå, så er han væk. Og han holder fast i mig og river mit tøj. Han holder fast og river mit tøj. Jeg prøver at gå her. Jeg holder en tid. Ja, perfekt. Tak. Jeg gider ikke finde mig i det her. Du bliver bare stående Du der. ødelægger mit tøj. Du bliver bare Du stående der. ødelægger mit tøj. Du bliver bare stående der. Du ødelægger mit tøj. Nej, du skal slippe mig. Du lader mig om jo. Der var for togfører på DSB. Jeg står på Du skal slippe min trøje. Du må ikke hive i mig. Du må ikke hive i mig. Du er en tjenestemand. Det er jo ikke... Hvad? Du... Jeg skubber mig ud af toget, for han ikke... Jeg skubber dig jo ikke ud af toget. Jeg skal forbi. Jeg skal nå en... Og så gør han ikke det. Jeg holder ham fat i ham, det er helt i orden. Han river i mit tøj, han har lige skubbet mig. Spor nummer 2. Ja. Ja, det er ondt. Nej. Så, nu er foråret på tiden tilbageholdt. Det kommer. For hårdt. Men, ja, nu skal jeg... Så ned der. Ja, nu skal det være med at hive. Bare fordi jeg slipper selv. Kom nu og hør, jeg har ikke tænkt mig at løbe på det. Du har prøvet at gå forbi mig flere gange nu. Jeg har ikke prøvet at gå forbi dig, mand. Altså, du skal lade være med at holde i mig nu. Du skal lade være med at røre mig. Jeg så mere til politiet kommer. Ja, jamen, det gør jeg. Så ved du hvad, det der er din egen fejl. Du gør jo mig nu. Du skubber mig ud, jeg holder fast til dig. Jo, en ting er, du hiver mit tøj. Hvem skubber mig ud af toget? Ja, jeg skubber dig ikke. Jeg gik lige forbi. Jeg står foran dig, du går forbi mig, og du skubber mig ud af toget. Der er overvågningskamera derinde. Ja, der er overvågningskamera. Du river i mig. Du skubber mig ud af toget, jeg falder ud. Jeg glæder mig til at se det optag. Det gider jeg mig også til. Ja, det gør jeg fandme. Det er godt. Det skal jeg gøre til det. Sæt mig, hvor lang tid vil være, hvad det var? Vi kommer, når du kommer. Ja, Skal vi starte med CPR-nummer igen? det kan vi gøre. Nu får du det. Nej, CPR-nummer. jeg er ikke på toget. Ja, du er på stationen. Jeg er på stationen. Ja, det gælder mig også. Nej, det kører ikke. Jo, det gælder her. Det er stationsområdet. Det er noget med toget at gøre. Det er stationsområdet. Det kan godt være, det er Giv stationsområdet. CPR-nummer, tak. Nej,